Kronprinsesse Mary har netop åbnet børnelitteraturfestivalen Hay i Dok 1. Det foregår fra 26. til 29. oktober. Her kan børn, forældre og lærere opleve den magiske verden, der skabes i litteratur for børn og unge. Deres kongelige højhed, højtærende ambassadør, Holman Rabir Azad Ahmad Peter Florence, gæster og venner fra nær og fjern. Godmorgen til jer alle sammen, og velkommen til Dok 1 til denne internationale festival for børnelitteratur, en del af europæisk kulturhovedstad. Og nu er det mig en stor ære at kunne byde velkommen til kronprinsesse Maud, som officielt står for at åbne dette arrangement. Deres kongelige højhed. Aarhus 2017 er gået sammen med den berømte Hay Festival om at præsentere den første internationale børnelitteraturfestival i Danmark. 39 af de bedste europæiske forfattere, der endnu ikke er fyldt 40, er blevet inviteret til at skrive nye værker baseret på temaet at rejse. Ja.